Herr Olsen noterer en opskrift på sin blog. Han er verdens bedste fodboldkok. Han blander alle i gryden til et hold, og vupti så kan de spille bold. Nogle enkelte skal ristes på bænken, men så løsner han pludselig lænken og sætter dem på banen, mens vi andre svinger fanen. Når vi har kæmpet af i gule og blå, i vilde ønske er de bare som på, men vi er stadig røde og hvide. Vi kæmper altid side om side. Når vi har kæmpet af i gule og blå, i vilde ønske er de bare som på, men vi er stadig røde og hvide. Vi kæmper altid side om side. Kom så, dreng, så skal vi op og stå. Vi skal ikke bare råbe, og vi skal ikke bare håbe. Vi skal slå dem baglæns ind i fremtiden. Men vi holder det hemmeligt. De skal ikke have den viden. Vi overrasker dem og spiller drømmebold. Vi er nemlig et fantastisk hold. For vi er fair, når vi fester. I må gerne komme med som gæster og giv den gas i de fine lokaler.